Hej, jeg læser fra det gamle testamente 1930. Salmernes bog, kapitel 42. Som hjorten skriger efter rindende vand, således skriger min sjæl efter dig, o Gud. Min sjæl tørster efter Gud, den levende Gud. Nu skal jeg komme og stedes for Guds åsyn. Min gråd er blevet mit brød, både dag og nat, fordi de stadig spørger mig, hvor er din Gud? Min sjæl er opløst, når jeg kommer i hu, og ledes jeg har vandret med skaren op til Guds hus under jubelråb og lovsang i højtidsskaren. Hvorfor er du nedbøjet, sjæl? Hvad bruser du i mig? Bi efter Gud. Til end skal jeg takke ham, mit åsyns frelse og min Gud. Nedbøjet er min sjæl. Derfor mindes jeg dig fra Jordans og Hermontinernes land, fra Misars bjerg. Dyb råber til dyb ved dine vandfaldsbrusen. Alle dine brændinger og bølger skyller hen over mig. Sin miskundhed sender Herren om dagen. Hans sang er hos mig om natten. En bøn til min livs Gud. Jeg siger til Gud, min klippe, hvorfor har du glemt mig? Hvorfor skal jeg vandre sorgfuld, trængt af fjender? Det er, som knuses mine ben, når fjenderne håner mig, når de stadig spørger mig, hvor er din Gud? Hvorfor er du nedbøjet, min sjæl? Hvad bruser du i mig? Bi efter Gud, sig end skal jeg takke ham, mit åsyns frelse og min Gud. Det var det kapitel.